Efter afslutningen på 1984 ser vi frem imod næste år. Hvem vinder valget om borgmesterposten? Er der et bysbarn, der får succes i den store verden? Og vil fiskerifabrikken klare sig i den øde konkurrence? Og ikke mindst, hvordan tror du vejret bliver i 1985? Ring ind og lad os høre dit bud på, hvad der kommer til at ske næste år. Byen får sin første kvindelige borgmester i 1985. 1985. Det er næste år. Bysbarnet Henrik ligger nummer 1 på top 20, 10. uge med dig og mig. Fiskerifabrikken går konkurs. Oversvømmelse tvinger husejere i knæ. Forudsige byens fremtid. Så er det altså nu, du kan ringe ind, hvis du tror, du ved, hvad der kommer til at ske i 1985. Jeg vil gerne komme med forudsigelse om, hvad der kommer til at ske næste år. Knæhøj karse, sprød asfalt. Efter det her nummer er du direkte igennem til vores lyttere, okay? Ja, tak. Du er klog, hva'? Hvad vil I? Det var ikke vores mening at få dig ud af bandet. Nå, men det var skide tavligt gjort. Ja, og derfor vil vi give dig den her som undskyldning. Men hvad får I ud af det? Vi vil bytte med bogen. Bogen? Den er fra fremtiden. Hvad? Det er bare et skoleprojekt, vi er for. Vi skulle prøve at forestille os, hvad der vil ske i fremtiden. Bred rymer, så er vi på om 15 sekunder. Og i øvrigt så har du stjålet den fra mig. Hvad er det nu, det syvende bud siger? Du må ikke stjæle. Så har vi næste lytter igennem. Hvad er dit navn, og hvad forudsiger du? Hey, jeg har hørt, de har brug for en ekstra guitarist i Henriks band. Hallo? Og i øvrigt, så bliver du til grin i hele byen, hvis du gør det der. Er der nogen? Hallo? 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 Telefonfis!